Bruger du den her? Ja, lige nu. Helt fint. Jeg har kun et sæt tilbage. Okay, så venter jeg bare. Det tager ikke så lang tid. Bare rolig, jeg har god tid. Fedt. Må jeg tage den bagefter? Ja, selvfølgelig. Tak. Selv tak. Vil du køre imellem? Ja, hvis det er okay. Ja, det er helt fint. Super, tak. Hvad træner du i dag? Jeg kører ben i dag. Bendag. Ja, den er altid hård. Det kan jeg godt skrive under på. Hvad med dig? Jeg tager lidt overkrop i dag. Nice. Hvor længe har du trænet her? Ikke så længe. Måske en måned. Okay. Er du glad for stedet? Ja, faktisk. Der er god plads. Ja, det synes jeg også. Og folk er ret søde her. Det hjælper meget. Ja, helt sikkert. Så er jeg færdig med den. Perfekt, tak. Skal jeg lade vægten blive på? Hvad er der på? Der er 40 kilo. Så tager jeg lidt af. Det gør du bare. Tak. Ved du, hvor de små skiver er? Ja, de står derovre ved stativet. Jeg kunne ikke se dem. De bliver tit flyttet rundt. Ja, det har jeg lagt mærke til. Det er lidt irriterende. Meget. Bruger du de her håndvægte? Nej, værsgo. Tak. Ingen årsag. Jeg skal bare bruge dem kort. Det er helt okay. Undskyld, kan du spotte mig hurtigt? Ja, selvfølgelig. Bare lige den sidste gentagelse. Klart. Jeg står lige bagved. Perfekt. Du har den. Okay. En mere. Kom så. Yes. Stærkt. Tak, det hjælp. Din teknik ser fin ud. Synes du? Ja, men pas lidt på ryggen. Okay, for meget svej. Ja, lidt. Godt at vide.
Hellere lidt lettere vægt og god teknik. Det giver mening. Har du sprayen? Ja, den ligger her. Tak. Jeg tørrer lige bænken af. Selvfølgelig. Der er også papir derovre. Super. Er du færdig med stativet? Ja, jeg er færdig nu. Perfekt, så tager jeg over. Værsgo. Tak for hjælpen i dag. Det var så lidt. God træning. I lige måde. Vi ses måske næste gang. Ja, vi ses. Tak fordi du så med. Hvis du har forslag, så skriv dem gerne i kommentaren.